Hej, politistationen. Okay, jeg vil bare sige, at i morgen holder vi en demonstration på Grønne Bygade 17. Okay, farvel. Vi vil ikke have mere skoletid. Vi er kloge nok. Jeg bliver altså nødt til at stoppe det her til politiet. Og jeg bliver nødt til at stoppe det her, fordi paragraf 79 i grundloven, den siger, at I skal melde til politiet, hvis I gerne vil demonstrere. Det gjorde vi også i går. Nå, men så er der en fare for, at den offentlige fred, den forsvinder. Ja, det kan jeg egentlig godt se. Men hvad er det, du har under armen? Ikke noget. Lad os se. Aha. Paragraf 79 siger, at hvis man har våben med, må man ikke demonstrere.